Hi, Nusa. Hi, little baby. Hi, my little baby. Hvad, Nusa? Hi. Åh, hvor er du dejlig. Åh, hvor er du dejlig. Hvor er du dejlig, hva' nu så? Skal du lige lukke? Hva? Skal du lige lukke? Jeg kunne spise dig, kunne jeg. Ja, du er så skøn. Du er så dejlig, du er. Ja. Ja. Ja.